Jeg har fået en jackpot før, det var sammen med Boostmeister. Men vi sad og lyste faktisk test for den tid, vi tog. Og vi får jackpotten! Hej alle sammen, og rigtig velkommen til den her video. I dag der sidder jeg fra CubeMC, aka min server. Hvis du vidste, det var min server, så er det altså faktisk min server, der er CubeMC. Der er i hvert fald IP lige behøver i hjørnet. I er velkommen til at join, for jeg kommer til at sidde der, eller jeg kommer til at sidde herinde rigtig meget i dag sammen med Christian. Selvom jeg ikke kender Christian, men jeg håber Christian kommer til at sidde herinde meget, ligesom jeg håber også I gør det. Så I er mere velkommen til at joine. Jeg kommer til at sidde herinde en masse i dag, fordi jeg skal streame herinde fra senere i dag og alt muligt. Men i hvert fald velkommen til at join, der IP behøver i hjørnet. Hvis I er ny til kanalen, så er det mig, der er Novix. Jeg uploader video hver dag, mest klokken, eller nok cirka, de kommer cirka ud klokken 14.30, dog kommer de ud klokken 12 i weekenden, og jeg ved godt, det er lige skippet en dag her den anden dag, hvilket ikke var særlig godt, men det beklager jeg for. I hvert fald er der en ny video ude, og så skal jeg lige sige, at den her video, den bliver altså optaget klokken 4 om natten, så mig og Christian, vi sidder inde på Cube klokken 4 om natten, og jeg ved ikke, hvorfor Christian, han ikke er i sengen, og jeg synes faktisk, du skulle til at gå i sengen, min dreng. Jeg ved ikke, om det er sådan nogen, der står tidligere op i hans familie, eller om han bare har været op hele natten, ligesom mig. Jeg har været op hele natten, fordi at min døgnrytme, den driller mig lidt for tiden, fordi at jeg faktisk har sovet 12 timer, og jeg stod faktisk op klokken 11 i går om aftenen. Klokken 11 om aftenen, altså klokken 23 stod jeg op, så det er faktisk ikke særlig godt, Christian. Jeg ved ikke, hvordan det her historien er med dig, men jeg kan se, at han duler mig i EB1, men det har vi altså ikke tid til, Christian, det kan jeg godt fortælle jer. Det har vi altså ikke tid til, for i dag, der skal vi simpelthen, vi glemmer sgu da dagens subscriber. Hvis du er ny til kanalen, så gå ned og smid subscribe, hvis I har en chance for at få det her shoutout, som har med gutten, der kommer på skærmen her. Og det behøver ikke være en gut, det kan være en pige, det kan være alle sammen. Der er i hvert fald en person her på skærmen, som har fået det her slags shoutout. Så hvis du også gerne vil prøve det, det tror jeg også godt Christian han vil prøve, så skal I bare gå ned og smid subscribe, klik på klokken, så de der notifikationer til. Hvis du ikke slår de der notifikationer til og tænker, at det er lige meget, så er det altså ikke sikkert, at du får mine videoer ud dine abonnenter, der hvor man kan se, om der er en person, der uploader. Så vær sikker på, at du slår klokken til. Hvis du har slået klokken til, så gå ned og skriv en kommentar omkring det, jeg har slået klokken til, og så gå ned og skriv, hvad du egentlig synes om videoen, gå ned og smid et like, det vil gøre mig utrolig, utrolig glad. Okay, som vi kan se på titlen, så skal vi se, vi skal åbne nogle jackpots, det skal vi også, men vi skal simpelthen finde ud af, hvor lang tid det tager at åbne en jackpot. Så da, Christian, er du frisk? Jeg tænker, at vi lige vil købe et par stykker til Christian, fordi han sidder så sent op, så vi giver ham lige en række her med diamond poletter. Hvor er du henne, Christian? Christian? Christian, du skal ikke kigge. Christian, kig her. Christian. Christian, kig på mig. Christian, du skal lige kigge på mig. Christian. Okay, Christian, han er ikke klar. Okay, se her. Kan du tale med Christian? Det er for simpelthen, fordi du er så sød og er op nu. Det er fordi du er så sød. Nej, det er fordi du sidder oppe så sent / tidligt. Ja, han skriver tak til mig, så det tror jeg, han er glad for. Jeg tænker, at vi køber en inventory fuld til mig, fordi jeg har lige givet mig selv en masse penge, som vi kan se ude i scoreboardet her. Jeg har 999. Jeg har alt for mange penge. Jeg kan slet ikke engang sige det tal der, fordi det er så mange penge. Så ja, vi køber i hvert fald her. Vi har en inventory, og det er 36, jeg er rimelig sikker på. Så det er 36 diamond poletter, vi har, og vi quick opener dem her, og så lad os prøve at kigge, om vi får en jackpot. Vi tænker, vi gør det her max 3 gange, og hvis vi ikke får en jackpot, så er det rigtigt. Så gider vi ikke mere, tid på det, fordi at så er det simpelthen alt for lang tid, det tager at åbne en jackpot, og så kan det være, at I herinde kan komme ind og åbne en jackpot. I kan også selvfølgelig også gå ned og skrive i kommentaren og skrive omkring, hvis I har fået en jackpot før. Jeg har i hvert fald ikke fået en jackpot før. Jo, det er faktisk løgn. Jeg skal ikke sidde og lyve for jer. Jeg har fået en jackpot før, det var sammen med Boostmeister, fordi vi skulle faktisk teste, hvor lang tid det tog, og der gik rimelig lang tid, før vi fik det. Åh, vi får jackpotten! GG! På, what? Det var ikke engang særlig mange. Jeg nåede ikke at se, hvad for en polet det var, men det var sådan cirka nummer 34, tror jeg. Nummer 33, der fik vi en jackpot. Holy moly, så det var på første inventory fuld, der får vi allerede en jackpot. Men jeg tænker stadigvæk, at vi tager sådan 3 fuld inventory. Holy moly, jeg tror, vi fik den på nummer 33. Den kommer altså uventet, den der. Så jeg tænker, at jeg havde 5.200 kroner før, så vi skal have de 5.000. Ej, det var snyd, når jeg har fået alle de poletter, vi snyd. Okay, vi tager ikke nogen penge. Jeg tror, det var nummer 32 eller 33, vi fik den jackpot. Det kan være, vi kan få flere, fordi altså, vi har jo 3 inventory fuld med jack eller med keys her. Som vi kan bruge. Og hvorfor jeg egentlig gør det her, det er for ligesom at vise, at man faktisk godt kan få jackpot. For der er nogle af jer, der skriver ind, og keys er mega dårligt og bla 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 og sådan noget. Og det er det faktisk ikke, for de koster 300 kroner, og den anden koster 250. Og så er det mindste, man kan vinde, det er en 100-lap.
Så man kan vinde mest 200 på det, men så kan man altså også godt vinde 300, der kan man vinde 300, det man kan vinde hjem. Man kan vinde man kan ligesom vinde en masse ting, hvilket er rigtig, rigtig nice. Så I kan selvfølgelig også komme ind og se, om I kan åbne nogle jackpots. Hvis jeg åbner jackpot, så kan jeg skrive det, det vil i hvert fald være nice. Jeg tror, det bliver rimelig svært for mig at åbne mere end én jackpot. Det tror jeg altså ikke, vi kan, drenge. Men vi kan prøve, hvis I nu går ned og smider et like og skriver noget, jeg tror på dig, så kan det være, at vi åbner en jackpot mere. Du kan i hvert fald være vild, hvis vi åbner to jackpots. Vi har fået en del 500 her, hvilket er rigtig godt. Det giver os lidt profitagtigt. Og det her, det er vores sidste inventory fuld her. Så lad os lige jetterklik her engang og få en masse her. Jeg kan se, at han har et eller andet i hånden. Hvad fint man er. Det der, Christian. Christian, hvem har givet lov til at have det der? Jeg ved ikke, hvor Christian har det derfra. Men han har bluesten glas. 9 stykker. Han får det et eller andet sted fra. Jeg ved ikke, om han... Jeg ved ikke, hvor han har det fra, Christian. Det skal jeg vide, Christian. Det der, det er ikke i orden. Jeg ved ikke, hvor du har det derfra. Men det er ulovligheder, kan jeg godt fortælle dig. Men jeg tænker i hvert fald, at vi quick åbner en masse her igen. Og lad os prøve, at vi kan få en jackpot mere. Vi fik en jackpot før. Det var faktisk, jeg troede faktisk ikke, vi ville få en, men det gjorde vi. Så det kan altså betale sig at åbne dem her for jackpot. Det er alligevel på 5.000, og du bruger... Fik jeg vinduet kigge i mit inventory? Ja, det kan jeg se. Det kan jeg se. Det var mærkeligt. Jeg ved ikke, hvorfor han har fået de vinduer derfra. Men det er altså 5.000, du får... på, hvad det hedder, på en jackpot, så det er rimelig mange penge, det er rimelig mange penge her, man kan få, hvis man er heldig at få en jackpot. Jeg fik en jackpot, så jeg fik faktisk 5.000, hvilket er rigtig utroligt. Faktisk utroligt, utroligt nice, lad os prøve at se her. Okay, vi har fået en jackpot ud af 36, det er så 36 plus, eller 36 gange 3, det ved jeg sgu ikke hvad. Hvis I ved, hvad det er, så gå ned og skriv i kommentaren. Jeg ved ikke, om I er sådan gode nogen til matematik, fordi altså, jeg er ikke god, særlig god til matematik, og jeg ved ikke, om Christian er god, men jeg tror, Christian er god til matematik. Han ligner sådan en, der er rigtig god til matematik, hvis man kan ligne sådan en. Fordi man må jo ikke... Ja, jeg tror, han er Nike. Rainbow er det hele. Hvad er det for en limited t-shirt? Eller limited long sleeve? Men det er i hvert fald... Jeg kan i hvert fald anbefale jer, at du begynder at købe nogle keys, hvis I har lyst til det. Se om I kan få en jackpot. Jeg fik en jackpot nummer 33. I kan eventuelt skrive, hvad nummer det var. Lige hold øje med det, hvis I har lyst til det. Så gå ned og skriv det. Personen, der skriver... Jeg tænker, at vi laver et eller andet, så personen, der skriver det rigtige tal, så går jeg også ind og skriver det, og jeg går også ind og kigger efter det, og så lader jeg være med at skrive i sådan, på videoen, hvad jeg egentlig, hvem der egentlig vandagtigt, hvis I forstår, okay, jeg skal lige forklare det ordentligt. Så hvis I ligesom tæller efter og finder ud af, hvad for tal det var, jeg åbnede jackpotten på, så den person, der har ret, eller alle de personer, der har skrevet det rigtige tal, der vælger jeg en vinder til at få, lad os prøve at se, de kan få, hvad kan de få, de kan få en hero rank, gratis hero rank til 150 kroner, tænker jeg. Så trækker jeg en vinder, så jeg vil også selv gå ind og kigge, så I kan ikke bare skrive et random tal, jeg finder det rigtige svar også selv. Og så trækker jeg simpelthen bare en tilfældig vinder og skriver jeg til jer nede i kommentaren, at du har vundet en hero rank. Så det kan du selvfølgelig gøre, og jeg kan se, at Christian også har hero rank, så det er derfor, vi giver en hero rank ud. Og jeg kan se, at Christian han gerne vil 1v1 os, så jeg tænker, at vi tager en 1v1 til mod Christian, og det er simpelthen kun fordi, at jeg har åbnet, hvad det hedder. Det er simpelthen fordi, at jeg har åbnet en jackpot på nummer 33, tror jeg. Jeg kan ikke huske det. 32, 30. Jeg kan faktisk ikke huske det, så det er ikke blevet hvad jeg der skal gætte, for jeg ved det ikke. Vi tager i hvert fald en PvP-fight mod her Christian her, fordi det vil han gerne have. Jeg kan se, han boger lidt mod mig. Det skal jeg da selvfølgelig op i flaske. Han får et cheeky hit. Lad os prøve at gønne for den igen. Vi får nogle comboer på ham. Vi får to hits på ham. Okay, vi flækker Christian her. Der er intet Christian, han kan gøre. Christian han får simpelthen tæsk, og vi modtager $10, og det er faktisk også en god måde herinde på at modtage penge, Det er en anden metode, du kan tjene en masse penge på her på Cube. Der er $10, det er, hvis du bliver ved med at invade dine venner, og invade dem, og så hvis du vinder hver gang, så kan du altså vinde $10, hvilket faktisk er okay. Det er altså en nem måde at tjene penge på. Grib mig, okay, lad os lige prøve at se, jeg vil faktisk gerne lige teste noget, for jeg kan faktisk ikke huske, om man får 5, eller man også får 10. Jump PvP. PvP, det er ikke PvP. Vi skal lige prøve at se. Jeg vil nødt til lige prøve at flække ham, for jeg kan ikke huske, om man får 5 her, eller man får 10. For så kan man så sige, at hvis du ikke er så stacked, så skal du bare tage nogle NV1'er jo. Fordi så er det jo nemt at få pengeagtigt. Man modtager også $10 her. Så måske, hvis du ikke er så god, så kan det være, at du bare skal finde nogle, en eller anden NV1 med, fordi så har I jo det samme gear. Og så er det måske nemmere ved at tjene hurtige penge op, så du simpelthen kan få diamond gear. Nu tænker jeg lige fly op, for ellers jumper Christian mig sikkert bare igen. Og så kan han bare klare med sådan noget sygt armor. Okay, Christian, hvad er det du laver, Christian, hva? Du kan ikke gøre noget med mig, så du får et skud der. Ej, slap nu af. Christian han er en frisk fyr, dig inden det der. Vi skal ikke abuse eller noget, så vi skal lige skrive stoppe fly igen, fordi man må ikke abuse. Hvis I finder en bug eller noget ind på Q, så skal I være sikre på, at
Men det går ind på vores teamspeak.ts.cubemc, der er lige en lille besked med det på skærmen, hvis jeg husker det, hvis det ikke er, så er det desværre, men så kan I gå hen på søgeren og skrive skrås der ts.cubemc, der sidder jeg tit inde og joiner Mads Hyggerum, så hvis I ender snakke med mig, så er det ts.cubemc, I skal komme ind på, og nu kan jeg lige tage, fordi der er mange, der også spørger mig omkring det her TNT-min, hvad er det? Så hvis du egentlig mangler penge og ny, så er PP Farm et sted for dig, og det kan jeg godt fortælle jer, det er et rigtig, rigtig godt sted for jer, og måden det ligesom virker på, det er, at det reseller kl. 12, 15, 18 og 21, så nu kan jeg se klokken her, den er snart 4:45, lad os lige prøve at se, om vi kan komme ind også. Jeg tror, serveren har den der lille lag, der bliver fikset. Nogle gange kommer det her lille lag her engang. Oj, der kom jeg ind. Som vi ser, så er vi i TNT-min. Jeg ved ikke, om han ved, at vi er her. Og det er simpelthen her, man kan tjene en masse penge. Og det resetter ved 21 eller ved 12-tiden, 15-tiden, 18-tiden og 21-tiden. Så I er jo mere velkommen til at prøve at komme ind og få en masse penge. Men der er PvP på, så I skal til at passe på. Når I jumper ned derfra, så er der PvP på, men så er det altså bare med nede og kom i gang, for jeg kan se her, han prøver allerede at dræbe mig. Ja, han prøver altid at dræbe mig. Slap nu af, Christian. Du skal ikke prøve at dræbe mig. Jeg troede, vi var et team, dig og mig. Jeg troede, vi var et makkerpar. Så bliver jeg altså nødt til at dræbe dig. Men det viser dig i hvert fald kl. 12, kl. 15, kl. 18 og 21. Så det er med at være på på de tidspunkter, så I er sikre på, at I kan få noget i TNT-minen. Jeg vil i hvert fald sidde herinde kl. 12 og gøre klar til at... Og det er ligesom at den her video kommer ud til TNT-minen. Og nu kan jeg se, at han gerne vil team. Ja, nu vil du gerne team efter, at jeg har dræbt dig bare. Det er så typisk. Jeg tænker lige, at vi smider Iron herinde. For vi har også en masse ting, vi kan sælge. Så jeg tænker faktisk lige, at vi kan gå op og sælge den gang. Og så prøve at se, hvor meget en diamond egentlig giver. For det kan jeg faktisk ikke huske, for at være helt ærlig. Lad os prøve at se. En diamond, det giver, at du skal have mindst 10 diamond for at bytte med mig. Okay, man skal have 10 diamond. Hvor meget guld skal man så have? Okay, handlen kunne vi godt der. Du skal have 32 for at bytte med mig. Tak for handlen. Vi fik en masse TNT. Eller vi fik lidt TNT. Og vi skulle have mindst 5 eller andre for at få det der. Der fik vi noget mere TNT. Og jeg, det her det er sådan set bare 32. Okay, du skal have mindst 32. Det skal man åbenbart. Man skal have mindst 32 for at sælge. Og så når du har haft det, så skal du simpelthen bare gå over til Mr. Derskild. Og så skal du egentlig bare sælge det. For det får du så også 10 dollars for. Så ligesom et kill. Ligesom når du får et kill, så får du 10 dollars. Så en TNT, det er ligesom et kill hver. Så det er også meget praktisk, der fik vi en del flere penge ud af det. Så jeg tænker, at Christian han kan få det her stof. Det tænker jeg. Kom, nej, du må gerne få det. Du må gerne få det. Så tror jeg, Christian er glad. Er du glad, Christian? Jeg tror, Christian han er rigtig, rigtig glad. Lad mig lige prøve at kigge en gang. Der er nemlig en masse ting, som jeg ikke rigtig har vist før på serveren, hvilket er MB1. Og selvfølgelig har vi det også eventet. Det kender vi alle sammen, som donators kan starte. Så hvis du er donator, så kan man ind starte en masse events her. For jeg ved, at der er rigtig mange, der hele tiden skriver hver gang John og Søber, Noix, nu starter du et event, er du med? Og jeg kan godt fortælle dig, det kan donatorrang også. Så I kan bare lige skrive til en donatorrang. Vil du lige starte et games, et pair eller 200 dollars eller et eller andet, I don't know, i hvert fald så tænker jeg, at vi er ved at være slut. Vi fik en jackpot, hvilket jeg også håbede på, fordi ellers havde det været lidt trist. Og jeg kan se, Christian han har også fået en jackpot henne, kan man godt sige. Han har i hvert fald fået nogle gode ting om mig, kan man sige. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I gav os med på den her video. Jeg håber, I har nydt den. Og så håber jeg selvfølgelig også, at I har nydt min nye intro, som jeg har købt fra sådan en side, hvor man kunne lave farverne om på og sådan noget. Jeg synes i hvert fald, at den er blevet mega, mega nice. Så hvis du også synes, den er nice, så gå ned og skriv det i kommentaren. Og så synes jeg egentlig bare, at vi ses meget, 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 meget snart igen i min næste video. Og så vil mig og Christian sige tak, fordi I gav os med på den her video. Jeg håber, I har haft en fantastisk dag, og får en fantastisk dag i dag, og så siger vi bare meget snart igen, drenge og piger. Halløj! Eller... Ja, okay, det var lidt cringe. Vi ses!